og velkommen til min slikmaskine. Det er før var det bolsjer, nu er det en gummemaskine, og det her det er part 2. Jeg har lavet videre på den. Ja, og det hvis I kigger, hvornår den her video den er lagt på YouTube, så det er den samme dag, det er lagt på. Og vi har lige været nede og hente de her tyggegummier. Jeg har faktisk også fået blå fingre af det. Der kan I se. Ja. Og som jeg har sagt, nu kan den spytte mere end en ud. Den bruger stadigvæk 50 øre. Og jeg har en lille bunke her. Der kommer stadigvæk ikke noget ud, når man gør sådan her. Når man tager 50 øre, putter i, hiver ud, og her, det går. Og vi gør det igen, og så gør vi lidt hurtigere. Så, nu har vi alle 5 gum. Der er 5. Nu har jeg kun lige 5 50 øre, og så her er de. Når man skal reload den, så tager man den her plade af. Det er ikke noget lort. Nå. Undskyld, jeg batter, men det er bare ret, jeg siger det. Så gør man sådan her. Og så kan I se, det er sådan en trakt. Og den skal altid være hævet ud. Undskyld, jeg skal også lige vise, hvor man får penge, det gør man sådan her. Vi alle penge. Og så fylder vi den op igen til alle gum. Og så er den fyldt op. Og så skal der bare blande på igen. Ja, og så kan man starte forfra. Og så køber vi lige en mere.